Det er lavet nogle gange for meget, og når jeg sagt, spiller du ikke stjerne, det er særlig hardt. At de 16 minutter for aft, når man får nye en zorg, har kunnet leve, at det er at de særne kan ikke zorg mindre hæfter uitvallen dan man har gebleken. Maar de mensen in de verpleging en de thuiszorg moeten afwachten hoe het akkoord in de praktijk gaat uitwerken. Er is nu al ieder dubbeltje om.